Hvad så sammen, og velkommen til en ny video. Vi er tilbage i køkkenet. Vi skal til at lave en rigtig lækker mad, som I måske kunne se i titlen. Sidste gang var jeg i køkkenet og lavede noget vingummibams, det gik mildt talt af helvede til. Så jeg prøver at komme ud i køkkenet igen og se, om jeg kan gøre det lidt bedre end sidste gang. Vi har købt en masse ost. Fordi vi skal lave chili cheese top. Drøer edition, hashtag med frosties. Så vi har købt en masse cheese. Der er lidt forskellige, lidt cheddar. Og til chili cheese skal vi også bruge en masse chili, så det har vi købt her. Det er bare den klassiske røde. Og så har vi frosties. Og hvis der er nogen, der ikke ved, hvad frosties er, så er jeres forældre med rigtig, rigtig ond mod jer. Så plager I lige jeres forældre om at købe det. Ej, det skal I ikke gøre. Det består mest af sukker, og de kalder det morgenmad, men det smager rigtig lækkert. Det er sådan nogle cornflakes, der er dyppet i sukker, tror jeg det er. Og så er det ikke engang løgn, så er der en Legoland-billet med hernede. Så skriv lige i kommentaren, hvis I skal en tur til Legoland, så kommer jeg forbi. Så lad os komme i gang. Det første, vi skal i gang med, det er at åbne de chili især. Der er lige en skala her, hvor stærkt det er. Jeg tror, det er en god 9'er. Så vi skal i gang med de chilis. Chili, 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 chili. Og til at hakke en masse chilis, skal vi bruge et spækbræt og en kniv. Husk børn derhjemme. Det her med store knive, ikke? Så husk at spørge forældrene om lov. De røde, de lækre og de stærke. Så vi starter lige med at skære enderne af her. Jeg tror ikke, smager så godt. Bum. Og der står, at vi skal bruge en chili, men vi kører fire. Fordi hvis I ikke har set min chili-channel, så jeg kan bare det med stærke ting. Ellers ligger noget i beskrivelsen. Så lad os bare skære fucking chili! Chili, chili, cheese! Chili, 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 cheese! Nå, Riz er der tilbage. Han sidder herovre. Hvordan har du det? Jeg er glad for, at det ikke er mig, så hvis den her video får over 1000 likes, så får Riz med i køkkenet. Han kommer til at smage det her til sidst, så bare rolig, han bliver ikke snydt for noget. Ej, vi skal skåre de her chilier ud i nogle, jeg tror vi hakker, så det ikke bliver så store stykker. Og husk at vaske dem inden brug. Det har jeg så glemt. Så fremadrettet, så skal I huske at vaske alle grøntsager inden at bruge dem. Skal vi lige kæft mand, det lufter stærkt. Mens man står og skærer chili, man skal lige smage på tingene, så vi tager lige et stort stykke chili. Woo! Jeg bliver lidt rød i hovedet. Det var stærkt. Det fedeste ved Brise sus er, at man kan tænde lyset ved at klappe. Prøv igen. Skide godt. Vi skal videre. Så vi nåede til næste punkt. Vi fik lige skåret chilien ud, så det var lækkert. Så skal vi i gang med vores cheese. Vi putter dem ned i en skål her. Jeg har snydt lidt, så er det allerede skåret ud eller revet. Jeg ved heller ikke, hvor meget vi skal bruge her, men som sagt, så ligger opskriften nede i beskrivelsen, hvis vi en dag vil lave det. Man skal lige smage på det. Lækker. Og så skal vi lige en anden pose hernede også. Sådan der. Så er det i hvert fald godt med revet ost. Og det bliver en stor kugle det her. Så skal vi have noget cheddar. Skud til hjemme. Så jeg købte sådan nogle... Jeg købte sådan nogle skiver. Og dem skal vi også bare skåre ud her. Sådan der. Bum, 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 bum. Er du dus med himlens fugle og skove? Jeg kunne faktisk lige tænke om, mens jeg lige skærer det her cheddar. Om hvis I har nogle gode idéer til, hvad jeg kan lave på kanalen, så skriv ned i kommentaren. Og som sagt, hvis der er en sød pige derude, så skriver I bare. Min Snapchat kommer lige til at stå her. Så skriver I bare, hvis I skal bruge en til at lave noget. Altså, det skal ikke være det. Skal vi have alt vores cheddar ned i, skålen her. Og vores fire chilier. Bum. Kæft mand, så begynder det lige noget. Så det er perfekt. Så ligger jeg ned i skålen her. Så skal vi have det mixet. Jeg har ikke så meget for at smide mine hænder ned i de chili her. Men vi gør det. Så fik vi mixet chilien og de to oste ned i skålen. Så skal vi i gang med vores frosties. Jeg er mest spændt på den Lego-billet. Jeg kan også huske, at dengang jeg var barn, så lå der altid sådan, sådan noget legetøj dernede. Så frosties, frosties. Det dufter bare sukker. Hør, hvor er det lækkert, mand.
Så skal vi have nogle af dem her ned i. Sådan der. Så fik vi hældt frosties ned i. Så det ligner faktisk bare en portion cornflakes. Så skal vi prøve at få det mixet. Det skal faktisk moses eller knases. De to forskellige slags ost og chilien. Og det sidste, det vigtigste, det er frosties. Frosties! Frosties! Og skal bruge æg. Og jeg har valgt at købe den helt dyre. Det er økologisk æg, det er lavet af en guldfugl. 4 æg koster 20 kroner. Og man tænker, det er vanvittigt. Det var det også. Det var det eneste, de havde. Men så har vi også lavet den fugl, kan jeg se. Skal vi ægge ned i koppen her. Og jeg tror faktisk, vi tager to. Ned med den, som man siger. Og det var næste lyd. Så fik vi æggene ned i glasset, så skal det bare mixes. Det er det, man bruger raflen til. Så er det bare at give den max gas. Så åbner vi så vores rasp. Så tager vi vores rasp op i den ene tallerken her. Boom. Number 2 tallerken. Og den tager vi så det her æggemasse ned i. Jeg lige har pisket så pænt. Har du styr på det? Det går ikke så godt. Vi skal den her lækre sag. Mm. Skal vi have lavet. Det der ser meget godt. Men vi skal i gang med at få vores mix i æggen. Og i raspen. I raspen. Om det er muligt, det er det. Men om det kommer til at være godt, det finder vi ud af nu. Okay, jeg glæder mig til at se. Okay. Så skal vi i gang med at få lavet vores kugle. Vi glemte lige en tallerken til vores vedmel. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal bruge vedmel til. Det står der i opskriften. Bum. Og vi kører altid alt efter øjenhål. Det ser fint ud. Så vi har vores hvedemel, vores rasp, vores æg og vores mix af chili cheese og frosties. Jeg tror, vi tager lidt af gangen. Okay. Det er ikke lige efter planen, men vi hælder alt mix ned i den tallerken her. Bum, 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 bum. Og det er nu, det bliver vildt. Så tager vi vores to gyldne æg, vi er tilbage. Ned i vores glas. Så drøjer jeg tilbage in the house. Jeg har styr på det nu, jeg har taktikken. Så er jeg mix. Så fik vi hældt æg ud over det hele. Jeg håber lige kender, når jeg skal. Lidt hvedemel. Så får vi sgu da formet noget her. Jeg ved ikke lige hvad det er, men jeg tror vi skal bruge lidt mere hvedemel. Og lidt mere hvedemel. Det kan godt være, at det skal ligne din cheesetoast, men jeg kan sige, det lugter rigtig meget af frosties, når det kommer herop. Det er sådan set det, jeg kan lugte af frosties. Men det er også en frosties kugle. Mm. Nå, ja. Stor kugle. Prøv at vi når i resten. Jeg synes faktisk, det ser okay ud. I lige se den her, den sidder lige i skabet. Hej. Hej. Glæder du dig til at smage? Jeg tror lige, jeg skal se drøs smage den først, inden jeg tager den. Men fair nok. Du kan komme over os. Så er vores tallerken og vores køkkenrulle klar til at modtage den her gyldne, legendariske, vidunderlige drøs. Frosties Chili Cheese Topskugle! Vi skal i gang med at have vores ostepops, Chili Cheese Tops og med vores oliehot. Vi glæder os. Vi glæder os. Jeg tror, det er nødvendigt. Okay, der er sgu gang i sagerne hernede. Duk, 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 duk. Jeg ved ikke, om olien er varm nok, men nu prøver vi. Så er der boblebad. Så er der boblebad. Så kan jeg sige, så er der gang i den. Så er der gang i boblerne. I kan se, det begynder at blusse lidt op. Det betyder, at den er ved at sætte sig. I kan måske høre det bobler lidt. Det betyder, at man skal tage afstand fra kuglen. Hvor lang tid skal den have? Den skal have til den der gyldenbrun. Du kan næsten fornemme lige inden det gyldne snit. Så tager vi den altså. Der er ikke noget tid på. Det er rent på gefylen, som man siger. Det er på gefylen. Det er faktisk mest imponeret over det her. Da vi måske kommer i mål med en ret. Ikke ligesom en vinkommamse. Det er faktisk, vi måske kommer i mål med det, vi går efter. Om det smager godt? Selvfølgelig gør det. Det er mig, der lavede det. Men om det er spiseligt, det kan jeg ikke svare på. Imens vi lige står og venter igen, så synes jeg, I skal gå ind og følge mig på Instagram. Vi kommer lige til at stå her. Det betyder rigtig meget, ligesom alt andet. Det går lige i hjertet.
Og så synes jeg snart, vi skal lave en army, der hedder Drøers Army. Fordi at, hvem vil ikke have en army, mand? Tænk, hvis vi i dag bliver invaderet af rumvæsener, så vil man gerne have en army. Så skriv lige, Drøers Army, så ved jeg en del af The Hood. Nu skal vi snart i gang med chili cheese'en. En af de andre tricks for at se, om den er færdig, så kan man lave jordbordbanket. Det er simpelthen, hvor du slår op på chili cheese'en. Er I klar? Kan I høre? Mhm. Bang, bang på. Hvem der? Er du færdig? Nej. Okay, så skal jeg jo lige have lidt mere. Nu er jeg. Så får vi vendt ham. Så vores frosty chili cheese sauce endelig blevet færdig. Spagel her. Mm. Så vi op i den her. Medicin, fordi så kan den lige dryppe af. Det er varm olie der. Det må ikke være andre steder nede i gryden. Så tager vi den op på vores køkkenrulle. Boom! Så kommer den op på tallerkenen. Skal vi lige have, skal lige køle lidt af. Mm. Og så skal vi over til bordet og smage det. Brice, glæder du dig? Som jeg sagde før, jeg skal lige se dig tage en bid først, så kan det godt være, at jeg tager en mave. Yes, jeg glæder mig rigtig meget til at se det. Så lad os hoppe over til spisebordet. Så vi kommer til spisebordet. Og du sidder og glæder dig som et lille barn til at spise min chili cheese. Så lad os skære den over. Det er okay med bønningen. Det ser lækkert ud. Altså osten er i hvert fald smeltet. Osten er smeltet. Nu tager altså lige en bid først, inden jeg... Ej, jeg kan ikke spise det hele. Så nu skal vi til at smage den her lækre satan. Frosty's chili cheese toast, her vi kom. Det var faktisk godt. Er det ikke? Ja. Er du stærk? Nej, du smager cornflakes. Jeg har ikke lært, at du er syg af det her, vel? Okay, jeg kan ikke nå noget. Han er egentlig sjov. Man kan godt smage noget frosty cheese. Men det er faktisk ikke helt dumt, jeg tror det. Nej. Nu har jeg lyst til at tage en bid mere. Jeg er også selv rimelig imponeret over, at det jeg følte, det gik lidt galt halvvejs, men vi reddede den på målstregen. Mm. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I gav os med, og smid gerne et kæmpe stort like. Og hvis videoen får over 1000 likes, så ryger du også i køkkenet. For første gang, Brice ryger i køkkenet, hvor vi dyster mod hinanden i at lave noget lækker mad. Og abonner, det kan jeg jo gøre heroppe ved Brices hoved, og du kan se en af de andre videoer hernede. Og ellers så ses vi bare i min næste video.